Det er os, som er i praktik ved TV Kolding. Rundt om et bord snakker vi om alt muligt lort. Stine og Thomas og Laura og Stephanie og Aaron. Hej og velkommen til det allerførste afsnit af Bordklubi. Jeg hedder Thomas, og det er Laura, og det er Stephanie. Og vi er praktikanter ved TV Kolding lige nu, og det her er vores ugentlige program, hvor vi snakker om alt muligt mærke. Og Stephanie, hvad skal vi starte med at snakke om i dag? Jamen, jeg tænker, vi snakker om nogle spørgsmål. Vi snakker om nogle spørgsmål, eller svarer vi på nogle spørgsmål? Svarer på nogle spørgsmål. Vi kunne også snakke om de der hundelort, det vi havde. Nå ja. Hvis det var den video, vi havde lagt op. Jeg gider ikke snakke. Det gider du ikke snakke. Men jeg tænker bare, det er akavet at tage, eller det er mærkeligt at tage de her spørgsmål. Bare tag det, så prøv selv at finde på. Ej, det er så dårligt. Okay. Okay. Hvis du bærer hovedtelefoner imellem en time, så vil det forøge antallet af bakterier i dine ører 700 gange. Det gør nok ulækkert. Det er pænt klamt. Og det er jo fordi... Hvorfor er det? Jeg tror, det er fordi der er mange bakterier. Ja, fordi du gennembruger dem, og så har du dem i, og så tager du dem ud, og så ligger de et eller andet sted, og så tager du dem i igen, og så... Låner dem, ja. Ja, låner dem ud. Så får man andres bakterier i ørene. Det er ikke specielt interessant, det her. Okay, så... Vi prøver lige noget andet. Vi kender faktisk heller ikke hinanden så godt. Vi lige starter her, og det her er os, der bliver totalt rystet sammen. Og best friends, når vi skal lave det her tv. Så nu kommer der et rigtigt spørgsmål. Okay. Hvilke typer af musik lytter I til? Yndlingsgenre, kunstner og sange? Ja, fordi jeg lytter meget sådan til blandet musik, altså. Ja. Det kan være alt. Sådan har jeg det. Og det, jamen det er bare svært at sige en kunstner. Jeg hører faktisk meget gammel musik. Jamen det gør også. Definerer gammel. Beatles. Yes. Ramones. Bedste band. Tæt på at være verdens bedste band. Blandt Tom, det er for sjov. Dem kender jeg altså ikke. Yndlings Ramones sang. I Wanna Be Sedated, tror jeg. Okay. Jeg siger Bones of Bones Pitbull. Ramones er et gammelt punkband, set som at være et, hvis ikke det allerførste punkband. Okay. Er de skide gode? Spændende. Check it out. Yeah. Ja, jamen, så allerede der lærer vi noget om hinanden, ikke? Altså sådan, mig og Laura, vi har vi kan lide en af de samme kunstnere, og Stephanie lærte om os, og så går hun hjem og hører Ramones, og så bare, fuck mig fedt. Så kan du også lide Ramones. Og så starter vi et Ramones coverband. Du har godt nok høje ambitioner. Jamen lad os prøve en til. Okay, en af sidste op. Stop. Okay, hvis I kunne være en vildsmands alder i en uge, hvilken alder skulle det være? 21. Det er det, du er. Ja. Ja. Det vil jeg gerne blive ved med at være. Bare sådan en ekstra uge? Bare sådan forever. Forever? Nå, det er bare sådan en uge, vi snakker om. I en uge, så vil jeg gerne være... Jeg vil gerne være 11. Hvorfor? Fordi det er svært. Nej. Nej, det er fordi... Nej, det er fordi, jeg tænker, at når man er 11 og går i folkeskole, ikke? Så det bliver nemt, og så... Ja, man er tidlig fri, og der er ingen eksamener, og man kan bare chill, og man kan bare... Nu vil du så ikke være børn i her sted for. Så det er 4 år. Ej. Men altså, okay... Ej, det kunne være dejligt. Er man stadig lige så bevidst? Vi er stadig os selv bare en 11-årig skole. Ja. Okay. Ja. Ja, okay. Så gad jeg nemlig godt være 11, fordi så kunne man bare... Jeg holder stadig på 21. Hvis du så skulle vælge en anden alder, end den du er. Ja, du må ikke sige 22. Nej. Eller 20, det er fandme tæt. Enten under 20 eller over 16, tror jeg. Så. 16? Ja. Hvorfor? Så har man fået form og det. Nå, men så siger jeg noget helt andet, så siger jeg 80 år. 80? Bare for... Så prøver vi det. Så ved jeg, hvad der er mig vente, forhåbentlig. Hvorfor de 80? Det ved jeg ikke. Så, der er sådan et eller andet, der er nogle respekt om visdom, der kommer med en høj alder. Jeg skal ikke i Danmark, jo. Du ved, hvordan de behandler folk på plejehjem. Nej, heldigvis gør jeg ikke det. Nej, det er ikke det.
Okay, stop. Stop. Det er fucking klamt, det der. Mavenskins billede. Det er sådan, prøv lige at zoome ind på det her. Så dukker op hele tiden. Du kigger det heller ikke i din kamera. Nej, jeg gør sgu ikke. Jeg sidder Hvad kommer der? Hvis du personligt kunne have været vidne til hvad som helst, hvad er det så, du ville have været vidne til? Hvad som helst. Det er et svært spørgsmål. Der er et rygte om, at Jim Morrison han smed bukserne til en koncert for mange år siden. Og det var meget op i medierne. Det tror jeg, skulle gøre. Det gør du godt. Det har jeg godt set. Hvad siger rygterne om hans udstyr? Det ved jeg ikke. Det er det, hun gerne vil sige. Jeg har bare udlagt et eller andet retssag om, fordi at der var nogle publikummer, som følte, at de var lidt krænke. Okay. Det er det, hun godt vil se. Ja, jeg vil godt se, om der var nok lidt krænket over, eller det var... Ja. Noget penis. Jeg ved ikke, om jeg finder underbukser mere. Okay, så er folk godt nok stramme med trækket. Det var selvfølgelig... Ja, det er rigtig nok. Yeah. Det var sådan slut 60'erne, eller... Hvornår var det, de spillede Doors? De udgav første album i 69. Så... Nå, okay, så er det været 70'erne, ja. Jeg gad godt have været vidne til John F. Kennedys assassination. Det har været interessant. Hvad sker der? Folk er sådan helt op at køre. The president has been assassinated. Sådan noget på TV. Og jeg var der. Jeg tror gerne, jeg ville have set Berlinmuren faldt. Ej, den er også meget bedre. Det tror jeg. Nu spiller jeg bare her, hvad sådan en lort ud. Jeg ved ikke, at du må sådan en sådan. Ej, det er godt nok god. Men den, det tror jeg, det kunne have været interessant. Okay, nej, nævn et tal fra 1-60. 7. Hvad var den sidste løgn, I fortalte? Det skal så skal jeg være ærlig. Det skal jo ikke siges på bånd, så. Nej. Jo. Det ved jeg da ikke. Ej, det lyder som om jeg lyver hele tiden. Hvid løgn til at tage. Det kan jeg sgu ikke lige huske. Nej, det... Er det fordi I er sådan kolde og kyniske, ja. Eller er det fordi I ikke lyver så tit? Jeg lyver ikke. Det er mere sådan en hvid drøm, det tæller ikke rigtigt. Nå, okay, så det var ikke mig, der pruttede. Altså. Ja, eller sådan, nej, jeg har ringet til dig, du har ikke taget den, men der var noget med forbindelse. Ja. Du ved selv, hvad der var snart. Nå, okay, ja. Det er sådan sidst sådan vilde løgn. Det ved jeg ikke. Igen lyder det, som om jeg lyver helt vildt, men det gør jeg ikke. Jeg havde ikke lyst til at fortælle min far, at jeg havde brugt 1000 kroner på legetøj for nyligt. Så jeg sagde, at jeg lånte dem ud til en kammerat, så han ikke ville skille måde for at være uansvarlig. Det kender jeg godt. Ja. Hvad var det for noget legetøj? Sådan nogle Yu-Gi-Oh! Kort. Du brugte 1000 kroner kun på det? Ej, 750 kroner. Der ville jeg faktisk ikke. 750 kroner. Ja. Og det er ikke engang, det var faktisk kort, jeg allerede havde. Jeg ville bare have min chillende version, fordi jeg er nørd. Limited edition. Lige præcis. Ja. Er du spændt? Det er tid til vores næste segment, som hedder... Det her har jeg med i dag. Og det er Stephanie, der har valgt at medbringe noget i dag. Ja. Så yes. Hvad har du taget med fra gennem? Jamen, jeg har taget et meget gammelt Sims-spil med. Verdens værste computerspil. Ej, og verdens bedste, ifølge andre folk, der er meget sådan ja. Polarized opinions ja. Omkring Sims. Og det er etter, og det er meget gammelt. Ej, det, jeg ved faktisk ikke, hvor gammelt det er. Der er mange gode minder ja. Med det spil, ikke? Og du kan få... nu der kan du få Sims 4, som er totalt opdateret i forhold til det her. Men det er bare ikke det samme. Det har bare ikke the original. Nej, det der er kedeligt, synes jeg. Ja, nå, okay. Ja. Vi snakker totalt forbi hinanden. Jeg tænker, at toren er bedst, eller det er det, jeg har spillet mest selv i hvert fald. Hvad er det fede ved Sims? Altså, man får ligesom lov til at, sådan, at styre en masse mennesker, sådan familie. Altså, jeg synes, det sjoveste i Sims, det er at bygge husene. Bygge husene og sådan indrette dem? Ja. Er det fordi, du har sådan en drøm om at være arkitekt en dag? Nej, det er bare sjovt. Det er bare sjovt. Ja. Men det er jo også det, der er fedt, ikke? Hvis man kunne arbejde med det, man synes, det er sjovt. Ja. Mm. Så det er det, jeg har med i dag. I en gammel udgave. Deres nydekode i os. Yes. Deres nydekode? Ja. Hvad for en slags nydekode?
Har sådan en pengekode. Ja. Hold da op. Så du slipper for at skulle arbejde. Den er, ja. Inside the box. Så de har opdateret lidt i dag med... Så man kan indtage sådan en snydekode, så man kan faktisk slippe for at spille. Ja, den er faktisk... Nej, det kan du ikke. Ja. Men det er fordi, du kan også, hvis når du skal styre dem, så kan du bare fylde deres energi op og sådan noget. Det er der også kode til. Det. Du kan, der er en her med. Du kan selvfølgelig ikke få en udspark. Men der er en... Der er en kængekode her med, som jeg ikke kan få ud. Jo, der. Og jeg var... Lille, da jeg skrev det her, så det står meget flot. Det er sådan en ekstra penge. Og det er meget dårligt nu, der er pengekode. Ja, i stedet for rosenbud eller hvad. Pakker det på. Yes. Så ved man det, hvis man skal ud og have sådan et Sims 1-spil. Det er det for i dag. Ja. Nogen, der har nogle opfyldende spørgsmål? Opfyldende. Jeg vil bare gerne sige tak for den der mulighed til at lave det her program til Colin. Og tak til jer. Det har været hyggeligt. For at være med. Jeg synes, det var hyggeligt. Føler vi alle sammen at komme lidt tættere på hinanden, og... jeg håber, I har nyt det her program. Og til næste uge vil vi gerne bede jer om at indsende nogle spørgsmål eller emner, vi kan snakke om, som I synes er interessante. Og I kan også godt kalde os alt muligt grimt, men det frasorterer vi nok. Ja. Eller caller jer out. Og så trækker vi nogle af jeres gode spørgsmål for at snakke om dem. Ja. Og det må gerne være spørgsmål. Og ikke bare statement. Hashtag bordklogning. Ja. Så ældler vi lige sådan noget ind her. Yes. Og så kommer lige den her meget fine skål. Yep. Yes. Husk lige sådan. Lol, er det sådan en ting?